The number you have dialed is not in service at this time. Du har været elev på Lystrup Have nu. Vi håber du føler dig stolt som en pave nu. For du er ikke længere den du troede du var. Nej, du er blevet meget, meget, meget mere værd. Og hvis du svejer og drejer bund og bare ude på dansegulvet som du plejer, håber vi du sender en tanke ud i skoven og en tanke til ham for oven. Et år i talenternes land. Om du er kvinde eller mand, om du er dreng eller pige, hvad de gamle nu vil sige. du er blevet rykket rundt ved din rod, har lært hvad det vil sige at tro. Om du vil bruge det eller ej, ja, det er op til dig. Og du har lært at tage et ansvar, at fejltrin fører til konsekvenser. Men konsekvenser kan vi også lære af, uden at den grund at gå og bære nag. Indstil din livskikkert mod din fremtid, og vid at Gud er med dig til hver en tid. Så har du fået det med dig vi så gerne vil have. Vi vil tænke på dig hver dag. Et år i talenternes land. Om du er kvinde eller mand, om du er dreng eller pige, hvad de gamle nu vil sige. du er blevet rykket rundt ved din rod, har lært hvad det vil sige at tro. Om du vil bruge det eller ej, ja, det er op til dig. For glem dig gør vi ikke bare, og vi håber at du har fået værdier din hukommelse ikke vil slet. At du kun vil forgive og aldrig forget. At du har lyst til at bruge dig selv nu, bruge dig selv nu til at fortælle nu om alle de gode oplevelser på Lystrup Have, og al den gode mad du vil give din mave. Et år i talenternes land. Om du er kvinde eller mand, om du er dreng eller pige, hvad de gamle nu vil sige. du er blevet rykket rundt ved din rod, har lært hvad det vil sige at tro. Om du vil bruge det eller ej, ja, det er op til dig. Et år i talenternes land. Om du er kvinde eller mand, om du er dreng eller pige, hvad de gamle nu vil sige. du er blevet rykket rundt ved din rod, har lært hvad det vil sige at tro. Om du vil bruge det eller ej, ja, det er op til dig. Understand the time is running out.